vældig. Det er noget så vældig, det er bare tider. Der er på, ja, ham der er ham, kan vi bare. Eller er noget, der er større end ham? Der er ikke noget, kommet til. Jamen, I er sgu lige meget, du er stærkere. Så. Hej. Åh. Så. Så. Brug de. Lige så stille. Det må blive dig løs. Det løber du ikke væk, vel? Så. Ja, det bliver. Han bare omringer damen. Ja. Det er simpelthen det der tegn. Hvis halen hænger, så, ja, så er tingene ikke ret. Så har man det ikke ret godt. Når halen strider, så... Henter styrefirmaet. Ja, det er det. Ja. Det er jo det, hun lige siger til ham. Du skal ikke spænde, men kom her. Det er godt. Ja, han skal lige vise, han er der. Goddag. Piger. Ja. Hej, Lasse. Hej. Nej, hvor er han flot. Kurt, er det hjemme for dig, A? Ja. Er der kommet en ny i klokken? Ja, han er skægget dog. Han er skægget. Ud, hvor de kigger på ham. Jamen, han er også lig. Altså, han er lig. Jamen, er der mænd? Er det kun det næste, han er? Det er fuldstændig. Han er... Ja. Det kan man ikke. Fikset. Jeg skal have nogle lam, eller hvad? Ja. Han var på gæst. Ja, lige lidt en måneds tid. Ja, det sker noget. Mange gange, at de der ældre geder, de får sådan noget vand. Det er meget typisk. Godt. Så at den kan blive på kvart. Ja, en. Der er en golf, og så er lige der, så bliver der så. Altså, men der er faktisk nogle af dem. Kurt, hvor er han fin med brune ben på. Hvor er du sød. Misse godt. Ved du hvad han gør? Kan du huske for at... Så er du helt væk? Ah, henten ved, hun er godt nok. Hun er jo bestemt hele. Han fik lige, han blev lige far i går. Nej. Han er noget så bedoget. Uha. Nej, Kamel. Ja.
præcis. Der. Gamle dame, ja. Som aldrig har kigget. Jeg tror, det er et fordi. De har jo ikke noget at tage sig til. De har jo ikke noget. Så skal der bare... Der er ingen fremtid for et kurs. Nej, de har jo ikke noget at tage sig til. Det er jo godt, du kan godt lide ham, ikke også? Jeg har faktisk oplevet dem, at de bliver så... Også med de var engang ikke tørre med det der buk. Ja. Det er ligesom... Det kan bare se, hvad der ja. Så var det jo ikke med film og larve. Nej, men det er ja, ligesom... Nej, det er gerne over, hvad jeg kan. Hun kan ikke. Hun er også, de får ingen glæde af. Du er tro, ikke? Det er ikke for deres skyld, han er kommet ind. Jo. Og det ser der. Nå. Og nu skal han jo lige have smidt de der duftting. Ja. Så kommer han. Og de har jo... Sådan. Vi er en lette fjerde. Ja, hal. Hvad vil du? De har jo sådan nogle kastrater. De kan jo også Det var faktisk også det, vi snakkede om. Jeg synes, at...
Jeg vil også sige sådan to store. Jeg troner der. Nu kommer lige her. Ej, ved du hvor? Det er faktisk det, der slår lidt. Det er jo utroligt. Ellers er det jo bord. Han er ikke sådan kælen på den måde. Nej. Han kender jo mig. Ja, han kommer til at kende det. Ja, ja. Altså, der var ikke noget. Hold kæft, det var det. Og han blev ved. Så smed han ud i byen. Så lagde han sig ned. Han er jo ikke sådan vant til, til mange mennesker. Nej. Altså, så han er vant til nogle geder og sige det. Ja. Så de der store damer, der er det ikke. De står de er sådan en cirkel rundt om hende. Ja. Det må også være lidt skræmmende. Så. Ja. Så Kamel.
Thank you.
stadigvæk ikke det. Jeg skal lave en hærvagt, hvad han hedder, Herman. Herman hærvagt. Den har skægt første gang i tiden. Jeg kan ikke bygge på en. Herman! Sådan en god. Prøv at se. Wow, det er en speciel gød. Den har de der farver. Ja, den er speciel gød. Ja, den her, det var bare brun, hvid og sort. De er også speciel, de er også så. Se, din hale, den er meget kort. Den er to til tilhænger, tror jeg. Har du set, den er skæg? Det er så fast, der er en af dem. Jeg tror, de der to er tilhænger. De er hvide og sort. Kom, nye gød. Vi skal ikke slå os med den nye gød. Det tager ikke godt.